Vi har en invitation til dig. Hvis du kan lide sport, hvis du kan lide fællesskab, hvis du kan lide hygge, så du skal overveje at tage med til Charity Cup 2018. Charity Cup finder sted i Arena Randers, og det bliver afholdt lørdag den 10. februar. Ja, og grunden til, at vi afholder Charity Cup, det er blandt andet for at give lige netop dig en super fed dag. Det vil være fyldt med en masse indendørs fodbold, en masse fællesskab og en masse fede præmier. Den anden side af sagen, det er, at Charity Cup hvert år vælger at donere al overskud til et godt formål. Og i år, der vælger vi, at det skal gå til en legeplads til fordel for Mødrehjælpen i Randers. Hvis det her lyder spændende, så se at få tilmeldt et hold igennem Charity Cups Facebook-side. Der er plads til 32 hold, og der skal være mellem 4-6 spillere på hvert hold. Så hvis du tænker, at det lige er dit hold, der har det, der skal til for at vinde hele turneringen, så glæder vi os rigtig meget til at se dig. Lørdag den 10. februar i Arena Randers. Vi ses!